God aften. Så er den ved at være 5. Det er godt nok varmt i dag. 31 min stue. Det er også torsdag, jeg har simpelthen glemt det i dag, jeg skal lave varm mad. Jeg går og sulten. Jeg går og tænker på at overfalde noget mere slik i den pakke der. Jeg har lige spist en dåse ananas. Jeg er online her. Jeg vil flyve hele worldmappet rundt igen. Det er simpelthen for varmt til at håndte. For varmt til at gøre noget med min computer. Jeg er kogende varme her. Det er måske derfor, den kører så dårligt i dag. Men jeg har jo alt det meget her. Alt det mange dåser og tomater og det der. Så det der er altså 31, det er altså ikke godt at have mad stående i, i 31 grads varme. Så jeg kan ikke rigtig gøre noget. Jeg har ikke sådan en dåsemad, sådan en køler og køleskab. Men vi kan lige sætte noget ris over. Det er bare at lave noget ris med et eller andet ovenpå. Ris med tun. Så skal jeg sådan set bare sætte kajeris, hvis jeg kan finde min lille gryde her. Det var dog mærkeligt. Den lille gryde, den glasgryde. Irriterende, den er så skulle falde ned bag i eller sådan. Jeg ved ikke, hvor den er henne nu, men jeg har måske sat den, det er fordi jeg er træt, og så har jeg sat den ind i skabet, eller sådan noget, man kan nå. Det har jeg. Det er fordi jeg er træt, og har det varmt, og sådan noget. Så det bliver sjovt, når jeg bliver ældre, jeg begynder at putte mine gryder ind i køleskabet, og sådan nogle mærkelige ting, så kan jeg altså ikke finde mine ting igen. Så. Det er så diffus. Det er også fordi jeg er på diæt, der er varmt, og jeg får ikke sove nok, og problemer med penge og alt sådan noget. Det hele, det gør, altså der fik også spærre min, nu 2-3 måneder siden, jeg fik spærre begge mine og Loco. Fordi jeg stod helt forvirret og testede koden ind, det er gange forkert på hver corner, så. Ja, fordi det er så mange måneder, det er så sjældent, jeg har jo ikke nogen penge mere. Så der er jo nærmest halve år, det er et halvt år mere, end jeg hæver penge. Så jeg kan ikke huske, hvordan man hæver penge og kode og så. Det er jo kun en gang med halve år, jeg går op og hæver nogle kontanter. Jeg har ikke haft nogen penge i mange år, rigtig godt. Jeg skal have for meget ris i. Jeg er faktisk sulten. Jeg skal bare lave det der, men der er også varmt, der er der. Så det er også kun fint nok. På dage om året, der er rigtig varmt i Danmark, der er også meget dårligt vejr resten af året. Koldt og regner og mister året. 10 måneder om året er vejr dårligt. Så, men sådan er det i Danmark, man brokker så lige, hvor der er varmt og så. Så det er kun 3 dage, 2 dage om året, der er varmt, 10 dage om året, der er sådan varmt. Der er nogle steder i verden, der er sådan her hverdag. Med lidt Sydeuropa og sådan noget. Franske Riviera og sådan noget. Er der dejligt vejr sådan her hverdag. Man kan stå på vandski og tage på stranden hver dag i 10 måneder om året. Det vil give nogle flere muligheder, synes jeg. Hold op, der kom apple kaj i. Det skulle være nok vigtigt at komme salt i. Jeg skal også godt være smidt 2 doser tun på. Lad bare tage en af gangen. Det bliver bare så ris med masser af det der tamari. Og så dos tun på. Jeg kan lige dække op her. Og så laver jeg et eller andet på søndag, også ris med et eller andet ovenpå. Så. Men det er også fint nok, jeg er sulten. Det er jo sådan, jeg skal tabe mig.
Yes, nu har den ændret kurs selv, fordi den lagger så meget. Jeg ved ikke, hvad den laver. Det bliver sådan, regner, så gør den sådan, når den rammer den ned, Så det er ikke rigtigt til. Man kan heller ikke køre truck, så man kan ikke køre, når den kører, når den lagger, gør den sådan, det sådan gør den også, når jeg kører truck simulator. Det er altså lidt svært at køre, når det er sådan der. Men altså, man er simpelthen på varm til at lave et andet noget dag. Så nu spiser jeg, nu flyver jeg bare mappet rundt her. Igen, det når jeg ikke, fordi jeg skal stoppe videoen, inden den er 12 timer lang. Og også 100 GB game video fra i går, jeg ikke kan komme til at uploade, fordi min computer låser. Den crasher, fordi det er så varmt i min stue. Så der er 100 GB også, og så kommer der 180 GB. Jeg vil lige tage en måske pause for det spil i morgen. Jeg kan lige vaske. Men jeg spiser bare det her og bliver hjemme. Og så kommer jeg igen i natten og får rigtig sent igen i natten. Og mit vækkeur ringer om 9 hver morgen. Så det er kun 4 timer jeg får sove. Før vækkeur ringer, men så videre. Jeg står ikke op og kom halv 11 normalt jo. Jeg er jo normalt op inden kom 9. Det kan jeg, hvis jeg først kommer og sænker om 4 morgen, og gjort det i en uge træk eller så. Så skal vi lige skrue ned på 1. Når det koger det. Så en dose 2. Skal lige koge op her. Sæt æggeuret på 25 minutter eller sådan. Og så langt det tror jeg ikke, at det skal have. Men lad os bare gøre 25 minutter, så er risen i hvert fald kogt. Jeg skruer ned på 1. Skruer ned på 1, når der er kogt her. Når der kommer en ny stage til det der American Truck Simulator. En kæmpe montana ligger helt op det nordlige, nordlige USA. Det sidder der masser af skov over søer og sådan noget. Montana ligger helt op på grænsen her, op til Canada. Det er en af de mest øde befolkede stater i USA. Så der er nok en masse god skov og alt muligt skovbrug og alt muligt spændende ting. Så den kunne jeg meget godt tænke mig at købe, nu har den ændret kurs, det har den ikke. Så den racer ud af der. Men klokken er så også 5 minutter over 5 minutter 5. Så. Hvis den kører lidt bedre min computer. Når jeg er ude over vandet. Men skal lige have skruet ned, for det der, så er maden sådan set færdig. Det er lige ved at koge. Det går faktisk nu. Skal lige skrue ned om 30 sekunder eller så. Nej, det koger jo sådan set nu, så lad os skrue ned på 1 her. Yes, så vil jeg spise det og flyve videre her. Men jeg tror ikke, jeg når hele vejen rundt, fordi videoen skal stoppes der kl. 10 i aften. Og så. Det er så selvfølgelig også om 5 timer.